Jamen, halløjse alle sammen. Halløjse, halløjse. Jeg tænkte, vi tager sgu lige noget gammeldagsmusik i dag, ikke? Sådan, ja. Jeg tænkte, hvorfor ikke, hvorfor ikke? Det er sgu også så hyggeligt, ikke? I stedet for alt det der nymoderns onkobongo-musik. Ja, jeg tænkte bare, hvorfor ikke? Hvorfor ikke, hvorfor ikke, når man alligevel har hækket, ikke? Men jeg tænkte sgu, det var lidt tid til det næste temt i rækken. Og det er jo selvfølgelig det grønnes. Exotic. Og det var med smag af kiwi og passion. Eller kiwi og passionsfrugter. Så jeg tænker, vi kan napper op! Lad os gøre det, lad os gøre det. Så kom over lige knaldbang her. I know it. Sådan at, når man tager den gode lighter, som ikke er så sal, lidt i bunden. Men you can see the color is green. Men ja, lad os tage en sniffer. I sniffer lige for lige for lige for lige for ikke. Nej, jeg pjatter. Jeg pjatter, jeg er sgu i godt humør i dag. Jeg har godt humør i dag, det må jeg sige, det må jeg sige. Fordi ham der derovre, der står lige derovre, han er en pige, ikke? Nå, vi tager en sniffer. Hold nu kæft, mand. Det dufter saksus med kiwi, liv, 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 liv. Nu må jeg da tage styr mig lidt. Det dufter af kiwi. Det gør det sgu. Hold op. Rimelig hæftig duft, vil jeg sige. Det må jeg sige, det må jeg sige. Fordi han bliver stået derovre, han er en pige. Det dufter sgu godt, altså. Det må jeg sige. Men let's take a little test. Skål! Og dejlig søndag aften til jer alle sammen. Jeg vil bare tage jer og andet af alt. Skal. Hold op. Det smager ligesom det dufter. Rimelig hæftig smag af kiwi. Det er sådan den lighter, der ikke virker. Så ved vi det. Nå, prøv det igen. Men også en lidt besk eftersmagen. Men sådan er temp jo. Det er typisk dem. Den her vodka, den er tilsat. Så giver sådan den der besk eftersmag. Ja, altså et minus, det vil jeg sige, det vil jeg sige. Men jo, smagen er god, smagen er god. Det er bare den der beske eftersmag. Det må jeg indrømme, det er altså ikke så meget til. Det må jeg sige. Ja, jeg er sgu lidt svært på dem. Den ligger sådan mellem 3 og 4, tænker jeg. Og den er for 4. Den har en rigtig god smag. Grunden til, at jeg giver den 5, det er jo på grund af den der beske eftersmag. Og på grund af, altså, det er jo som sagt igen på grund af vodka, den er tilsat. Og så tænker du, det er det der i dem alle sammen. Nej, det er det ikke. I Mokai og Sommersby for eksempel, der er vodkaen gæret i drinken, i stedet for tilsat. Og når man gærer den på den måde der, så smager det altså 100 gange bedre. Det må jeg sige, det må jeg sige. Men alligevel en ganske udmærket drik, det er det, det er det, det må jeg sige. Ganske udmærket, ganske fint. Jeg klager ikke. Og jeg har ikke hække, men jeg har en kæmpe pakke. Ej, nu må jeg holde kæft. Jeg er sgu sådan lidt halvbedukket i dag, det må jeg sige, det må jeg sige. Fordi ham, der står derovre, han er en pige, ikke? Hække? Nej, det har jeg sgu ikke. Men jeg har en kæmpe pakke. Hold nu kæft. Nå, men ja. Lige en tand bedre i forhold til med ananas. Ananas. For helt ikke? Ananas. Lige en tand bedre end som ananasen, ikke? Det må jeg sige, det må jeg sige.
Men når man drikker sådan en her drink her med kiwi og passionsfrugter, så føler man sgu, så føler man sgu... Jeg kan ikke snakke i dag. Så føler man sig sgu lidt rig og dejlig og liderlig på en gang, ikke? Jeg føler mig sgu sådan lidt sød, ikke? Ligesom ham der, min gode ven der, han er sgu også sød, vil jeg sige, ikke? Han er sgu så dejlig, liderlig og sød, ikke? Min dejlige, lille, liderlige ven. Skål. Ja, nu er du sgu sødere end mig, det må jeg sige, ikke? Hey, jeg er sødere end dig. Ja, nu rydder mig jeg sgu helt der, sådan. Det kan jeg jo se i min kamera her, ikke? Nu er du sgu sødere, det må jeg sige. Nå, det var anmeldelsen af den her. Vi må videre til næste på en anden tidspunkt. Maybe later in the evening. When we're staying in England. Men som vi siger i Danmark, måske der kommer en ny anmeldelse her lidt senere af en anden Simpsons. With Dirty Passion, maybe. Den har vi anmeldt. Vi ser på det. Vi hører svært ud. Vi snakker selvfølgelig på et andet tidspunkt. Vi ses. Eller som jeg selv plejer at sige, ses. Eller så må jeg så til bare at sige, ikke? Hej du! Så skal det gøres. Hej du!